faktisk ret cool, det der. Så siger vi sgu godmorgen. Og klokken den er sgu 20 minutter i 6 her om morgenen. Og før i tiden, der plejer jeg hele tiden at stå klokken halv 6, fordi jeg er meget morgenmenneske. Jeg plejer sådan at træne eller klokken 5. Det er ikke noget at gøre sådan super meget mere. I dag der har jeg møde her klokken 6. Derfor det er. Så er det derfor, jeg står op, fordi man går sgu langt for sine kunder. Men 2 espresso shots, så tænker jeg, at vi er der. Så er vi skulle komme ud af firma. Også lige 10 minutter før mødet det starter. Så er vi sgu klar. Goddag, hr. Hansen. Godmorgen. Jamen, jeg ringede til dig, du var lige i tvivl om, du havde modtaget linket. Så er klokken, skulle være lidt mere, den er 10. Så det er, så tiden den går, tiden går, klokken slår. Men nu har jeg lige hurtigt snakket med en, som der har drevet en webshop her lokalt. Og så skal vi lige finde ud af noget tracking, og så skal jeg lige have sat det op for ham. Så, goddag. Det var sgu lækkert, hold da kæft. Det var sgu lækkert med lidt pizza. Brugte det sidste stykke tid på at lave en lille opgave, og klokken den er fandme også til. Den er 1:15 nu. Men tiden den går sgu hurtigt. Problemet er, at jeg laver ikke så meget andet end at sidde her på kontoret, og ja, nu må vi lige se. Fordi et spørgsmål jeg faktisk ofte får, det er, hvad er det jeg laver? Og det vil jeg svare på i den her video, så du kan få en bedre idé til det. Men jeg har lige mødt dig, du rykkede til en halvanden time tidligere, så jeg har lige lidt forberedt til, at det skal laves. Jeg har sgu gået noget tid, og min kontormarker, ham kender en del af nok, hr. Beckmann. Han er sgu taget hjem. Det plejer faktisk være mig, der tager hjem for ham, men det er det så i dag. Men jeg tager også hjem nu her. Men hvis der er én ting, jeg går op i, jamen så er det altså sundhed. Og alt sådan noget, halløj. Så har jeg købt nogle nye kapsler og noget vitamin, halløj. Så det er sgu lækkert. Men det skulle hjælpe med noget fokus og sådan lidt af hvert. Men nu må vi sgu se. Det kommer her om 2 dage. Om det kan noget, eller om det ikke kan noget. Men jeg synes faktisk, det var en meget god dag. Der startede en ny kunde. Og ja, de er sgu egentlig meget tilfredse med. Og så er der også noget, selvfølgelig nogle ting i fremtiden. Men nu vil jeg sgu tage hjem af. Så. Nå, det er ved at være nogle uger efterhånden siden, at jeg var i Dagbladet, på forsiden faktisk af Dagbladet. Og det er ikke vist her, og jeg har faktisk heller ikke forklaret hvorfor. Der står selvfølgelig i artiklen. Men der har ikke rigtig været nogen grund til, at jeg er der, hvis det er, man ikke ligesom har læst artiklen. Så jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil gå igennem det. Dagbladet kontaktede mig for et år siden. Der blev ikke skrevet en artikel. Jeg kontaktede dem så igen. Der skrev de så en artikel. De skrev en artikel omkring 1. Hvad jeg laver min forretning, hvordan det er at hjælpe andre virksomheder, servicevirksomheder primært, og hvordan det er at drive en forretning, imens man er ordblind. Og jo, jeg kan godt læse, jeg kan godt skrive, ikke den bedste, men jeg kan godt gøre det. Og så bruger jeg nogle gode hjælpemidler, som der gør, at jeg ikke laver stavefejl. Men det går faktisk min kommunikation bedre, fordi så skal jeg ikke til at skrive til dem, fordi at det kan være, jamen så skal jeg til at rette det, og det ene og det andet formulere det korrekt, i stedet for, at jeg bare kan ringe til dem og sige, hey, hvordan går det faktisk, over for dem jeg samarbejder med.
Og så snakker jeg lidt omkring, hvad jeg laver, og hvem jeg har hjulpet. Blandt andet vinduespudser Beckmann. Det er en meget kort forklaring på, hvorfor det er, jeg er på forsiden. Og som på forsiden, der står der også, ordblindhed er ikke noget, som stopper Magnus i arbejdet. Jeg ser det ikke som et handicap. Det gør jeg ikke, fordi jeg synes ikke, at det er et problem. Fordi jeg ligesom har lært at leve med det. Og det er også derfor, jeg valgt en branche, hvor det er ligesom lever af kommunikation. Og det var derfor, jeg er på forsiden Dagbladet. Hvilket også er rigtig god lokal markedsføring og markedsføring generelt. Men jeg skal sgu stå for maden selv i dag. Jeg ved ikke lige, hvor mine forældre er henne. Men jeg ved, at vi har noget salat. Nå, på grund af at jeg fik pizza tidligere i dag, så tror jeg sgu bare, at jeg tager noget salat. For jeg er faktisk mega sulten. Så der er sgu også noget pasta i, så der er lidt kulhydrater og nogle bær og lidt af hver. Så det er sgu fint nok. Jeg fik noget pizza, som sagt, tidligere i dag. Så er jeg faktisk ikke sådan mega sulten. Nu sætter jeg en eller anden film på og spiser min mad. Det bliver sgu Captain America, så jeg kan sgu ikke godt lide. Det må altså lang tid siden, jeg har set den film. Men og klokken den er kun 8, så der går alligevel noget tid før det er. Der går noget tid før jeg skal i seng. Det jeg godt kan lide at gøre om aftenen, det er egentlig bare sådan en lille plan for hvad det er, jeg skal i morgen. Så det kommer lige til at lave her, mens jeg ser noget film. Og så er nok den færdig, så det er ellers bare i seng. Men lige kort tilbage til hvad det er jeg laver, fordi der er mange der spørger om det. Fordi de ikke helt ved det. I korte træk så laver jeg reklamer, og jeg hjælper servicevirksomheder med at lave deres reklamer. Jeg har også nogle inden i andre brancher, men det er primært servicevirksomheder, som jeg både går efter, men også som jeg hjælper. Så når du ser en reklame på Facebook eller Instagram, jamen så er det sådan nogle jeg laver. Så jeg håber det lige giver lidt mening. Så er det sgu op igen. Og come on. Nu har jeg lige lavet en kop kaffe, og så skal jeg ellers bare ud på kontoret igen. Så er vi her igen. I dag står den på redigerelse af nogle videoer, blandt andet den her, og så en for en af dem jeg samarbejder med. Og så skal jeg have lavet et, hvad kan man sige, system, som de også bare kan kopiere. I forhold til videovinklen, og de bare kan filme, og så er det sådan lidt plug and play. Det er i hvert fald, så får jeg i hvert fald en del timer til at gå i dag. Og så har jeg selvfølgelig også nogle små opgaver, der kommer ind. Nogle der skal kontaktes. Men det er sgu meget fint. Hvis du kunne lide den her video, så må du meget gerne like og kommentere, hvis der er noget, du gerne synes, der lige skal laves lidt om, eller andet, du gerne vil se, høre, gerne snakke om noget, der ikke bliver forklaret ordentligt. Så bare lige skriv det her under, så kan jeg ændre det til næste video. Og så ellers tryk lige på den her følg-knappen her, eller subscribe, eller hvad der står. Så bliver jeg meget glad. Og ellers så ses vi da bare i næste video. Vi ses.